Nå. Ej, hej, det er for lige start forfra. Nej, okay. Jamen, hej, velkommen til Happy Horse. Hej, det er lige start videoen forfra, så vi må bare lave lidt sjov med det. Jeg har et rygskjold på. Mega lækker rygskjold. Faktisk også for swing. Der er seler. Justerer bare, sådan så, at man faktisk lige... Nu burde jeg måske lige stramme dem lidt mere, så det sad sådan lidt pænere på mig. Men det var bare lige for at vise jer det. Men den kan spændes ind her i selerne. Så er der lige sådan en velcro til at justere, så den sidder ordentligt fast på dig, mens du rider. Den giver jo simpelthen den største komfort, mens du rider, samtidig med den, at du er sikker. Den er måske lidt til de der voksne, der ikke rigtig gider have vest på længere, men som egentlig har et ansvar, som nok måske burde ride med vest på. Så er det jo et ret godt alternativ. Det er et rygskjold, som faktisk også er godkendt til motorcykler. Det siger jo i sig selv, at den er sindssygt god. Der er ventilation i, hvilket man kan fornemme hullerne i ryggen. Så det vil sige, at du faktisk også ånden i den, mens du har den på, så det er ikke sådan, at du er helt våd ned i ryggen, når du... Det kan dog godt være, men det skulle gerne gøre, at det lufter lidt mere, så det ikke er sådan... Så det er behageligt. Hvad er det med at sige? Jeg synes faktisk, den er rigtig rar og mega smart. Og så også, at det føles jo egentlig bare ligesom, om du har en lidt... Altså, den er ikke tung. Den er virkelig let og ret behagelig. Ja, og så kan man jo selvfølgelig også ride i den. Hvilket jo er lidt af det, der er pointen i den. Og igen er det jo det samme. Den må ikke gå ned på sadlen, når du rider, så den sidder og dunker op i nakken på dig. Fordi så får du den ikke brugt. Så det er vigtigt, at den lige sidder ordentligt. Og dertil har vi jo inde på vores hjemmeside også en guide, eller en vejledning til, hvordan du måler dig i ryggen, så du får det rigtige produkt fra starten af. Og hvis du har spørgsmål til, hvordan du får målt dig på ryggen, så du får det helt rigtige, jamen så er du velkommen til at ringe til os på 75 51 39 13. Det er godt, Heidi, hun kan huske det. Vi tager den lige igen, fordi 75 51 39 13. Så giv os et kald, og så skal vi nok hjælpe jer så godt vi kan, så I får det helt rigtige fra starten af. Vi ses. Hej hej.